Hej, jeg vil gerne snakke lidt i anledning af Drug Hunter-dysten, som vi godt nok ikke deltog i, men vores lærer fik os til at lave en dejlig planche. Jeg har valgt at snakke lidt om depression, og mit hovedfokus det er symptomer. Og der vil jeg komme lidt ind på, ja, ja, hvad symptomer på depression er. Og samtidig vil jeg også komme lidt mere ind med en biokemisk forklaring på, hvordan, hvorfor får man en depression? Og til sidst lidt omkring behandlingen af depression. Men hvorfor får man en depression? Der er flere årsager til. En depression udløses ofte af en stresssituation, eller flere. Og det kan også skyldes en følelsesmæssig og belastende situation, som for eksempel dødsfald i familien, eller skilsmisse, eller andet. Der findes også en arvelig disponering af depression, men forskerne mener, at det stadigvæk ikke er helt identificeret, men de mener, at det findes. Udover det, så er en af årsagerne til, at man får en depression, det er, at der findes en ubalance i hjernens signalstoffer. Transmitterstoffer, også kaldet transmitterstoffer. Det betyder, at hvis hjernen den udsættes for en vedvarende stresspåvirkning, kan det føre til en ubalance i hjernens signalstoffer. Og det vil sige, at der kommer forstyrrelser i omsætningen af nogle af de her bestemte kemiske stoffer. Og de her signalstoffer, de består blandt andet af dopamin, noradrenalin, serotonin, især serotonin. Og det er også det, vi ser herovre på figur 2, nogle af de her transmitterstoffer, som kan komme i ubalance. Yes. Men ikke alt er kortlagt. Det er stadig delvis kortlagt. Kun delvis kortlagt, hvordan de biokemiske processer forstyrres. Og man ved heller ikke helt præcis, hvordan, hvilken medicin, der fungerer bedst. Men der forskes stadigvæk rigtig meget inden for den her udvikling af lægemidler, inden for, så er der er adskillige symptomer på depression, som blandt andet består af tristhed, angst eller tomhed, og mangel på energi og kræfter, mangel på selvtillid, og selvbebrejdelse og skyldfølelse, følelse af at livet ikke er værd at leve, koncentrationsbesvær, rastløshed, tilbageholdenhed og indelukkethed, søvnproblemer og appetitproblemer. Og ud over det her, nej, det tror jeg nogenlunde med det. Yes. En anden forklaring på det her, måske lidt mere teknisk, det er, på hvorfor man får en depression, det er, at der findes en defekt bremse i hjernen, eller hvis man har en depression, så findes der en defekt bremse, og det her, det fører til depression. Hvis vi forklarer det lidt nærmere, så er det fordi, at der er en ubalance i hjernens neurotransmittere, som der sørger for, at hjernens nerveceller til sådan der, som gør, at hjernens nerveceller ikke kommunikerer optimalt. Neurotransmitternes funktion er at skrue op og ned for den her nervecelleaktivitet, og de fungerer ligesom speeder og bremser, kort sagt, og tilsammen skal de ligesom holde den her nervecelleaktivitet i balance. Men hos en deprimeret person har man set, at de her neurontransmittere,
de kan have svært ved at bremse aktiviteten i hjernen. Og det her det betyder, at der kan opstå en form for hyperaktivitet, som blandt andet påvirker hjerneområdet hippocampus, som vi ser her på figur 1. Og den skulle ligne en søhest, og er navnet. Hippocampus betyder også en søhest på latin. Men lidt nærmere, hvis du kigger, så sidder den her og her. Der findes 2. Og yderligere. Men ja, de her hyperaktive celler frigiver substansen glutamat, som i bund og grund dræber de her hjerneceller rundt omkring hippocampus. Det betyder, at hippocampus den skrumper, og man har fundet resultater nu, hvor at man kan se sådan gennemsnitligt, at folk, der er deprimerede, de har en 10% skrumpet hippocampus, efter depressionen er overstået. Men det her, det påvirker, altså den her skrumpning af hippocampus, det påvirker, at vores følelsesliv og hukommelse generes, det er derfor, man får en depression, blandt andet. Og nu til, hvordan diagnostiseres og behandles depression. Depression kan diagnostiseres af en læge, efter samtale om de her symptomer, som vi har herovre. Og dernæst får man man vil gerne have en generel helbredsundersøgelse for ligesom at udelukke andre sygdomme, fordi de der symptomer, det er nogle, som er gældende i mange sygdomstilfælde. Men når diagnosen den så er stillet, og så anbefales der en kombination af forskellige behandlinger, der kan omfatte alt fra medicin og psykoterapi og lysbehandling, og i svære tilfælde elektrochok. Og de har alle sammen vist sig at være selvfølgelig effektive, ellers vil man ikke bruge dem. Udover det, så findes der også en anden form for behandling, da depression ofte er noget psykisk. Så kan familien være et sådan key element for ligesom at helbrede depressionen. Det handler især om det her med, at folk, som står tæt på en depressiv eller en deprimeret person, bør tage stilling til det her og hjælpe personen, fordi den deprimerede vil nok ikke altid have den største incitament til ligesom at imødegå en sygdom, eller måske er han eller hun ikke klar over, at hun har det. Udover det, så findes der medicin mod depression. Det er nok noget af det mest hyppige inden for behandlingen. Og historisk har den her udvikling af antidepressive midler startet, den er startet allerede fra 1950'erne. I dag er det såkaldte SSRI'er, som oftest anvendes mod depression. SSRI betyder det betyder selektiv serotonin genoptagelseshæmmer. Og serotonin det er et vigtigt et vigtigt signalstof, som har betydning for vores som blandt andet har betydning for vores humør. Hvis man har et højt indhold af serotonin uden for nervecellerne, har man mindre chance for depression. SRI virker på den måde, at serotonin ikke kan genoptages i cellerne, men bliver udenfor, og det er derfor, at man kalder SSRI for en
genoptagelseshæmmer. SSRI virker derfor som en antagonist, da den blokerer optagelserne af serotonin i nervecellerne. Og her ser vi på figur 3 overordnet sådan ret bred figur, som viser forskellige stoffers virkning på serotoninsystemet, men det den egentlig viser, et sekund, jeg kommer lige til at gå tilbage her, så er vi tilbage. Yes. Det den egentlig viser, det er en nervecelle, hvor vi ser det præsynaptiske nervecelle og den posynaptiske nervecelle. Så har vi her i midten synapsespalten, hvorpå at signalstofferne de kommer igennem her, og de udspaltes så til de her serotoninreceptorer. Men man skal ligesom nervecellerne har hele tiden brug for at holde den her serotonin i balance, ligesom jeg snakkede om før. Altså årsagen til, at man får en depression, det er blandt andet på grund af, at der ophobes enten for meget, eller at der bremses for, at der ikke bremses for, de her selvfølgelig signalstoffer. Men det SSRI det gør, det er, det stopper, eller det sætter ligesom i gang i systemet igen, og bevirker, at bremsen fungerer igen. Altså vi får bremset nogle af de her signalstoffer, og hæmmer ligesom, og udskiller de her signalstoffer. Det er det, vi kan se her. Men det var sådan set det. Umiddelbart. Hej.